Og de her, det er også nogle meget gamle nogen. Det er vist nok mor og mig, tror jeg nok. Og det deroppe også. Det er for en af de ture, hun var på. Hun får sådan en klud om halsen, og så lukker man bare munden op, og så står han og hælder vin ned i gavehåben, indtil man simpelthen ikke vil have mere. Men måske var det så også derfor, jeg kom på, op på det hjem der. Fordi så var jeg jo ligesom pakket lidt væk af vejen, og så kunne hun jo bedre gøre det, hun har lyst til. Og der kom bare den der socialrådgiver. Hun kom med en bil, og så skulle jeg pakke noget tøj og så videre. Og så blev jeg så kørt derud. Ebberødgård i Nordsjælland var en ud af 11 åndssvageanstalter i Danmark i 1960'erne. Anstalten var hjem for mange af områdets åndssvage, både børn og voksne. At være åndssvag var et vidt begreb. Blandt Ebberødgårds patienter var psykisk udviklingshæmmede og fysisk handicappede, men også døve, stumme og folk med lav intelligenskvotient. Altså man skelnede ikke imellem, om det var en hjerneskade, eller en bagvedliggende sindslidelse, eller om de var døve eller blinde og hjerneskade, eller om de var fysisk handicappede og udviklingshæmmede. Hvis man opførte sig som sinke og dårligt begavet, ikke? Så var tilværelsen sådan, altså skulle man andre steder hen. Blandt andet på Ebberødgård. Det var jo en stor blandet gruppe. Vi havde ikke undersøgelsesmetoder dengang, som præcis kunne fastslås. Så det var sådan lidt en blandet landhandel, vi havde med at gøre. Ja, så er det en køkken, var. Så det var der, jeg boede, der afdeling M. Ja, der var jeg sgu meget ked af det lige den første dag, jeg kom ud, fordi det var slet ikke sådan noget, jeg havde regnet med. Jeg havde det i hvert fald ikke særlig godt lige, da jeg kom ud. Og gik rundt for mig selv og sådan noget. Fordi mange af dem kunne man ikke rigtig snakke med. Og jeg kendte jo ikke et øje, da jeg kom herud eller noget som helst. Men det var ikke lige sagen. Jeg var helt deroppe. Så boede jeg op dengang. Og der er nok også lavet om på alt det. Ja, det er lidt underligt at tænke på, at man har boet der engang, og så sammen med sådan nogle syge mennesker og sådan noget. Det er lidt underligt. Til at begynde med, der skulle vi stå sådan en lang række. Og så stod de sådan med en børste, og så blev man skuret. Og så stod han ellers der, og så fik man med den børste der. Det er fandme ligesom en fangelejr, det her, tænkte jeg. Ebberødgård var hjem for op imod 1200 åndssvage. Kønnene var adskilt, og det var forbudt for patienterne at indlede forhold. Når du kører ind på selve institutionen, alt det, der lå til højre, det var kvindeafdelingerne og børneafdelingerne, og alt det, der lå til venstre, det var mandsafdelingerne. Kønsadskillelsen byggede på tanker om arvehygiejne. Mange læger og politikere var overbeviste om, at åndssvaghed udelukkende var et resultat af dårlige gener. Derfor mente de, at man kunne udrydde åndssvaghed ved at sørge for, at de åndssvage ikke fik børn. Så hvis ikke de fik lov at parre sig, så lavede de ikke flere udviklingshæmmede børn. Tilværelsen var jo sådan, at man i sådan almindelighed ikke mente, at en udviklingshæmmet kunne klare et barn, og det muligvis også kunne blive
arveligt belastet. Blandt fortalerne var socialdemokraten K.K. Steincke. Han var socialminister i 1935, da den danske rigsdag vedtog en lov, der gjorde det muligt at tvangssterilisere åndssvage af arvehygiejniske årsager. Loven blev vedtaget ud fra den antagelse, at staten havde ret til at kontrollere den enkeltes mulighed for at få børn. Det betød, at overlægerne på åndssvageanstalterne kunne indstille patienter til sterilisation. Så hvis de har set eller fra personalet har hørt, at der er nogen, som er seksuelt aktive, eller måske kigger lidt, en mand, der kigger for meget efter pigerne osv., så har det været indikation nok for at gennemføre en sterilisation. Og det kan vi jo nok ikke. Man kan godt prøve at hive døren i gang med det. Jo, der er gymnastiksal. Og når så vi ikke havde ikke kunne købe mere øl herinde, så har vi jo så gemt nogen ude bagved. Jo, de står der nu, de buske der. De står lige der på hjørnet, de grønne der. Så kom vi hjem på afdelingen, og så skulle man passe lidt på, at de ikke opdagede det der. Men det gjorde de altså en gang imellem. Og så dagen efter skulle man over til overlægen, og han kom med sin store pegefinger. Det må man altså ikke, det der. Og så fik man valget mod enten Anfabus, eller også komme ud på den lukkede afdeling. De dårligste patienter boede på anstaltens lukkede afdelinger. Patienterne havde ikke egne værelser. De sov i sale, hvor sengene stod på lige rækker, uden nogen afskærmning imellem dem. Der var 9 lokummer på rad uden sidevæg, ikke? Man sad jo simpelthen på rad, og så var der sådan en stol nede for enden, og ligesom den stol, jeg sidder på nu. Og så kan du bare forestille dig, at i det her rum, så ville der stå toiletter over for hinanden. Så kunne der så sidde 8, 9, 10 mennesker på toilettet samtidig. Og så sad man der og læste Anders Sand, indtil de var færdige, ikke? Og nogle de prøvede at onanere, og nogle de havde afføring, og nogle de sad bare og rokkede. Min mest væmmelige praktik, det var på en af de lukkede afdelinger. Og det var den mindste lukkede afdeling, de havde på Ebrodgård på det tidspunkt. Det var forfærdelige forhold. Det var det. Det var jo stentrapper og bare vægge og ingen kunst eller noget, vel? Altså. Og her på den her afdeling, der boede 12 voksne udviklingshæmmede. Og af de 12, der var det kun 2, som ikke var spændt fast. Det var kæft til retning, og så var det ro, rytme og regelmæssighed, ikke? Det var de 2 slogans, der var. De sad faktisk spændt fast til sådan nogle særlige bænke, man havde inde i opholdsrummene. Og nogle af dem havde også fodremme på, og man havde sådan nogle særlige læderluffer, man kunne fastgøre til bælterne, og hvor man altså kunne fiksere deres hænder nede i den. Det der, vi har der, det er de lukkede afdelinger. Ja, så nogen sagde, at det var nogle forfærdelige steder at komme hen, og ja, det sagde de stort set, at næsten alle, der har prøvet at være derude. Ja, bare de lavede et eller andet galt, ikke? Så kunne de godt finde på at true lidt med at sige, skal du lige herude på den lukkede? I 1959 kom der en ny åndssvagelov. De åndssvage skulle nu ikke blot passes eller opbevares, men i stedet have et liv så tæt på det normale som muligt. Men det gik langsomt med at forbedre forholdene på åndssvageanstalterne, og det var fortsat tilladt at sterilisere af arvehygiejniske årsager. Var man først under åndssvageforsorg og skulle gøre sig nogle forhåbninger om at komme ud igen af åndssvageforsorgen, så skulle man jo lade sig sterilisere. Altså, du kunne jo ikke vælge at sige, nu vil jeg gerne ud. Jeg går op til overlægen og siger, nu vil jeg gerne udskrives. Ja, det gør det da godt, men det er ikke sikkert, at du bliver det, vel? Jeg havde kun én ting i hovedet, det var at komme væk herfra og komme ud. Og det var nok det, der gjorde, at jeg ikke rigtig fik tænkt mig rigtig godt om.
Hvis jeg ikke skrev under på den seddel, så ville jeg ikke kunne komme ud. Jeg vidste jo godt, at så kunne jeg så ikke lave nogen børn, hvis det var. Det blev forbudt at tvangssterilisere åndssvage i 1967. Inden da nåede omkring 11.000 danskere at blive steriliseret under deres ophold i åndssvageforsorgen. Historier om dårlige forhold og gribende enkeltsager begynder at komme ud til offentligheden. Også åndssvageforsorgens personale begynder at gøre oprør. De klager over dårlige arbejdsvilkår og diktatoriske styreformer. Op igennem 70'erne var vi nogle stykker, som var med til at arrangere demonstrationer. Vi lavede en stor høring i Folketeatret om forholdene på de store institutioner. Jeg måtte være med til at lave forandring, sådan så det taget mere hensyn til de enkelte børn. Vi fik dem op at stå, nogle af de vandrette, ikke? Vi fik dem gjort lodrette. Vi fik dem gjort. Vi fik skabt en tilværelse omkring dem, som var mere menneskeværdig. Vi fik åbnet de lukkede afdelinger i slutningen af 70'erne. Omtalen i medierne og personalets utilfredshed førte til, at Folketingets ombudsmand bliver sat til at undersøge forholdene i åndssvageforsorgen. I 2 rapporter beskriver ombudsmanden forholdene på institutionerne. Specielt de lukkede afdelinger på Ebberødgård møder stor kritik. Store sovesale med mellem 25 og 30 senge, alle de ubeskæftigede mennesker, toiletter, uafskærmede toiletter på rad, ingen mulighed for at opbevare private ting osv. osv. Og så selvfølgelig også det her med, at de udviklingshæmmede er totalt retsløse. I 1978 beslutter Folketingets politikere, at ansvaret for landets åndssvage nu skal lægges over på amterne. Den 1. januar 1980 var Statens Åndssvageforsorg historie. Vi fik opløst den store institution. Vi fik dem ud i bofællesskabet. Nogle bor i egen lejlighed i dag. Jamen altså, kigger jeg tilbage, så er der nok ikke nogen andre mennesker i Danmark, der som de udviklingshæmmede har fået en så radikal ændring af deres livsvilkår på så kort tid. Altså, før der sad de sådan her, kiggede ned, og når du så snakkede til dem, så kiggede de sådan her op. Så skyndte de sig at kigge ned, fordi de turde ikke kigge dig i øjnene, vel? Altså, så du så deres kropsholdning dengang, så gik de foroverbøjet, sådan her, som om de turde ikke rigtig være til stede i deres egen krop. I dag så kommer de gående. Altså, der er sket en markant forbedring af deres forhold. Er der nogle ting, du fortryder? Nej, egentlig ikke. Fordi at, jeg tror, jeg er afklaret med mig selv meget hurtigt, at jeg kunne ikke ene mand reformere hele det der system. Ja, jeg fortrød, at jeg sagde ja til at gøre de her ting i starten. Det fortryder jeg. Men altså, jeg vidste ikke bedre. Omvendt, så synes jeg også, at jeg har været med til at udvikle området, til at det kan nytte at gøre en forskel. Og det er jeg faktisk stolt af. Det er der måske nok nogen, man har set forkert på den vejledning, man har givet med hensyn til nogle af børnene. Man kan jo altid lave nogle fejl, ikke? Jeg har været rundt og trykke hånd med udviklingshæmmede, som er flyttet ud, som nu lever et normalt liv ude i egen lejlighed og gift og hvad ved jeg og sådan noget. Og jeg var ude og sige til dem, det må du sgu undskylde, jeg spændte dig fast dengang. Ikke? Og det er altså en bevægende oplevelse, det vil jeg love dig. Ja, vi gik og småkæreste lidt og sådan noget i... Var det ikke 1 år eller 2, inden vi sådan flyttede sammen? 2 år. Ja. Og så flyttede vi så sammen. Så flyttede jeg op til Annette. Du vil også godt have kaffe her, ikke? Ja, tak. Jeg ved ikke, hvor du er, selvom du var i stolen, Per. Så, Nej, jeg eller? tager sofaen. Jamen, så smutter du bare.
Vi skal have en gang beskidt bøf. Jo. Eller sådan noget. Jo, det er gammel løg på. Nej. Men så var det så, Annette så havde Per. Og der var Per jo ikke så gammel dengang. Jeg mener, Per var omkring en 7-8 år, eller måske 9 år. Det kan jeg ikke lige huske helt præcis, men det var vist deromkring. Hadsten, den har du faktisk der, den der hedder Hadsten Lyngå. Nå, Ja, så skulle ja, man klikker så- du? Ja. Sådan, og så skulle der så ske noget. Ja, det gør det også. Aha. Ja, så blev der lidt klogere. Ja, vi har vores frihed, og vi har det godt sammen. Det betyder meget. Ja, og nogle par afskærer. Jo, det betyder også det, at jeg har fået lov til at prøve at være far, kan man godt sige. Ikke? Godt nok har jeg ikke selv lavet Per. Men altså, ligesom hvis man nu selv har lavet et barn, og det barn bliver født, og så den rolle, man så får der som far, derfra vil jeg nok ikke kunne nå at få altså den følelse af at blive far. Men den fik jeg så, da jeg så mødte Per. Så fik jeg så den følelse af at være far. Men selvfølgelig ikke helt på samme måde, som hvis man selv har lavet det barn. Og så de ting, jeg ligesom har lært Per igennem tiden. Og der synes jeg også har været en god farrolle på den måde.